Han ikke hakket eller ham der. Rejs op, man. Han har hakket. Tror han var hakket. Tror han var hakket. Tror han var hakket. Tror han var hakket. Han ikke hakket eller ham der. Rejs op, man. Han har hakket. Tror han var hakket. Fuck off, man. Fuck off, man. Ja, han tager det. Han støtter vinger, ikke det? Hey! Han gør det igen! Han tager det. Han støtter vinger, ikke det? Han ikke hakket eller ham der. Rejs op, man. Han har hakket. Sleeping ref. Sleeping ref. Vi lukker lidt og straffer der, ikke? Han støtter vingeren, ikke det? Han tager det. Han støtter vingeren, ikke det? Sleeping ref! Sleeping ref! Fuck off, man! Fuck off, man! Tager den! Fuck off, man. Yeah.